Jeg vil nu vise, hvordan man benytter kortværktøjet på Vallensbæk Kommunes hjemmeside. Jeg har klikket mig ind på selve kortværktøjet fra hjemmesiden, hvor jeg nu i venstre side har mulighed for at vælge forskellige temaer. Jeg vælger de grønne områder og får mulighed for at sætte hak på plejeplan. Nu er en del af Vallensbæk blevet markeret med grøn. Det er der, hvor der er mulighed for at få information om plejeplaner. Men jeg vil gerne lidt tættere på, så jeg kan orientere mig mere direkte i, præcis hvor jeg vil. Så jeg klikker på zoom ind-værktøjet, og hvis jeg vil flytte mig rundt på kortet nu, så vælger jeg hånden, hvor der står panorer i kortet, der er gjort nu. Så kan jeg trække i kortet og slippe og finde det område, som jeg er interesseret i, oppe ved lykkekrogen. Det vil jeg gerne have information om, så jeg klikker nu heroppe i toppen på i'en, hvorefter jeg har mulighed for at klikke og få information frem. Her er der så et areal, hvor der bliver slået græs 10 gange om året, der bliver luget og beskåret. Den kan jeg klikke væk igen og klikke mig over på en anden. Og det var så her enden ved promenaden. Hvis jeg er interesseret i et andet område, så skal jeg tilbage til hånden, hvorefter jeg kan trække mig rundt, finde måske et andet areal, jeg er interesseret i. Jeg skal så tilbage til i'en, informationen, og klikke på det. Sådan. Enkelte steder er der to planer, der ligger oven i hinanden. Jeg kan finde en her måske. Der var der to plejeplaner oven i hinanden, men der kan man så vælge, hvad det er for en, man var inde i. Men man var interesseret i her, var det så volden eller selve græsarealet ved Vallensbæk Torvvej. Det er altså sådan, det fungerer. Der er andre muligheder end plejeplaner. Det kunne være, at man er interesseret i at kigge på, hvad der er for nogle grundejerforeninger, der ligger. Så er det så den information, man får frem. Det går på samme måde, når man klikker på informationen.